Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu sidder jeg nede i Spanien i en by, der hedder Torremolinos, hvor jeg bor på et hotel sammen med min familie. Og der er nogle ting hernede i Spanien, som jeg synes kunne være lidt sjove at smage. Det kan godt være noget af det er hjemme i Danmark, det ved jeg ikke, for det er i hvert fald ikke noget, jeg har set hjemme i Danmark. Men jeg tænkte, jeg ville smage det hernede, fordi så kunne jeg også lave en taste test for Spanien. Så lad os starte med første ting. Okay, så første ting vi har er waffles, som er nogle chips, men med toast-smag. Vi kan lige få lov til at se dem her. Det ser meget mystisk ud, og jeg er lidt spændt på, om det faktisk overhovedet smager af toast. Så det dufter seriøst bare helt normale kartoffelchips. Okay, hvordan skal jeg forklare det? Til at starte med smager det af en chips med ostesmag, og så kommer der sådan lidt en skinkesmag, og så kommer det der sådan, den der sådan samling til sidst. Meget mærkeligt. Det smager egentlig fint nok. Det er jo heller ikke fordi der er mega mange i. Men det var meget fint. Men den næste ting, jeg tænker, vi skal smage. Jeg lægger lige de ting, jeg har smagt herovre. Det er noget, jeg har været lidt spændt på. Det er det her. Det er jelly. Jordbærjelly. Fresa på spansk simpelthen. Jordbær hedder fresa på spansk. Det gav højt ud. Men der er 4, så der kan hele familien også lige smage bagefter. Jeg har en tallerken og en ske, som jeg lige hældte op på. Ej, hvor ser det mærkeligt ud. Der er saft nede i. Ja. Jeg tænker bare, jeg vender den på hovedet. Det kommer. Okay, det kommer ud. Ej, hvor er det mærkeligt. Den er bare sådan helt... Ej, man kan bare stikke skeen sådan her nede i. Ej, hvor er det mærkeligt. Ej, det er så vandet. Ah! Ja, okay. Det tænker jeg. Men seriøst, prøv at se det her. Hvor er det mærkeligt. Ej. Det smager faktisk godt. Men nok også fordi det er sådan sjovt at spise, fordi man gør sådan her. Ej, hvor... Det er helt specielt at spise. Ja. Den lægger vi lige til side. Det var specielt. Næste ting er en drik. Jeg har 3 drikke. Jeg har cola med kirsebær. Og så har jeg Fanta med ananas. Jeg er ikke helt ved, om jeg har smagt før. Jeg tror ikke, jeg har smagt den før. Og så har jeg Fanta med hvad er det nu, det hedder? Vindrue. Den er jeg lidt spændt på. Men jeg tror, jeg starter med en af Fantaerne. Jeg starter med Fanta ananas. Den ser sådan her ud.
til at åbne sådan her. Den smager ikke dårligt. Den er ret god. Og jeg glemte lige at give det andet stjerner. De her chips, de får 6,5. Det kunne godt blive bedre. Det her får en 7'er. Og den her. Den kunne jeg godt bare sådan drikke i stedet for normal cola. Så den får en 7,5. Den er ret lille. Så har jeg noget, jeg tager lige de her væk. Så har jeg sådan 2 barer her. Og den ene, jeg skal lige det her til på. Den ene er en Whisper. Og den anden er et eller andet dobbeltdækker. Halløj. Og jeg ved ikke helt, hvilken en af dem jeg skal have. Jeg tror, jeg starter med den her Whisper. Altså, der er et billede sådan hernede, der ligner, at man skulle se sådan noget indeni. Jeg tænker, det er noget chokolade, og ellers så aner jeg ikke, hvad der er indeni. Altså, det ligner bare en rigtig lækker bar, hvor det sådan kun er chokolade. Jeg havde troet, det ville være sådan et eller andet crisp ind i. Det er bare sådan, hvad kan man sige, boblet chokolade. Den ser sådan her ud indeni. Det er den samme chokolade, men den smager anderledes, fordi den sådan er blevet boblet, eller hvad det er, man skal sige. Den smager egentlig meget godt, fordi det er jo praktisk talt bare mælkechokolade. En 7,5. Ej, 7'er. Man kan sagtens sådan bare spise en her, men jeg vil hellere tage en Snickers, eller en Twix, eller en Bounty. Så har jeg fundet nogle flere chips, som hedder, det er Dorito Bits, eller hvad man nu lige skal sige. Det ligner, det skulle ligne sådan nogle pastaskruer. Men lad os åbne og se, hvordan de ser ud. Det dufter af sådan tomatsuppe. Ej, jeg ved ikke. Men sådan en tomat. Men lækker tomat. Det er sådan nogle små pastaskruer. Og der er okay mange i. De smager sjovt. De smager sådan sødt. Og så er det tomat. Der står ikke, hvad det smager af. Så det er jo bare om at gætte. Dem kunne jeg godt bare så spise. De smager faktisk godt. 8. Det går godt. Så tager vi en drik mere. Vi tager den her Coca-Cola med cherry kirsebær. Man kunne også få en Coca-Cola med vanilje. Det lød bare lidt for stramt, så jeg skulle have den.
det sådan, jeg leder efter? Jeg kan ikke huske. Jamen sådan, når man får risalamande til jul, sådan det der sådan kirsebærsauce, man hælder henover. Det smager en lille smule af det samme med cola. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg kan lide det, eller om jeg ikke kan. Det er som om det smager mere og mere af kirsebær, hver gang jeg tager en tår. Det er specielt, men det smager meget godt. Jeg tror, jeg vil give den en 8. Den er faktisk ret god. Den kunne jeg godt anbefale, man skulle prøve at smage. Så hernede på ferien har jeg smagt Push Pop for første gang, og jeg ved godt, det er noget, der er hjemme i Danmark. Eller det har været sådan hjemme i Danmark, og jeg kun set det i Netto én gang. Og der fik jeg ikke smagt det, fordi der havde jeg ikke penge til at købe den. Men hernede fandt jeg så nogle Push Pop, som jeg har smagt. Men så har jeg så fundet den her Mega Duo Push Pop. Der ser sådan her ud. Hvor at det skulle være 2 smage og 2 farver. Og smagene skulle være hindbær og sådan jeg kan ikke huske solbær. Solbær, det var det. Men okay, den er lidt hårdere end normalt. Den er svær at åbne. Finder lige noget at åbne den med. Okay, så jeg har lige fået klippet den op. Så lad os prøve at åbne. Okay, den sprang op. Den er blå og lilla, tror jeg. Ja. Okay, den er meget større end de normale. Altså sådan, det ligner det ikke her på skærmen, men det er den. Også fordi jeg ikke har en lille at sætte den op mod lige nu. Jeg kan lige hente den lidt, så jeg kan se, hvor stor den er. Okay, så det her det er min lillebrors med cola-smag. Og den er sådan her. Og så prøv at se den op mod hinanden. Jeg skal lige se. Fingeren ind i den her. Den er meget større. Altså sådan virkelig meget større. Men det her, det er ikke sådan rigtig en push pop. Der skal man ikke tage fingeren op for, at den bliver. Lige nu så bliver den bare. Nå, man skal mase den ned. Okay. Og den blå er rigtig god. Den smager af hindbær. Og den lille, den smager også godt. Den smager faktisk solbær. Man kan næsten ikke få munden helt ned over den. Den her kommer jeg til at gå og se på hele tiden. Men den er virkelig god. 9 ud af 10. 9,5 ud af 10. Jeg har 3 ting tilbage. Jeg har den der dobbeltdækker tilbage. Så den tænker jeg, at vi skal smage. Okay, den er meget tyk. Jeg fik lige lidt hår i munden. Den ser sådan her ud. Altså, jeg ved ikke sådan helt, hvad det øverste er. Det er sådan lidt skumpidusagtigt, fordi når man hiver det, det er sådan lidt. Og så er de der sådan crisp nede i bunden. Den kunne jeg godt anbefale.
Den smager virkelig godt. Den får en 8,5. Den her kunne jeg godt finde på at købe mere af hernede. Flere af. Jeg har lige det her til siden. Jeg har en drik og en plade chokolade tilbage. Jeg tror, jeg tager en drik. Det er Fanta med vindrue. Så den ser meget spændende ud. Jeg har ingen idé om, hvordan en vindrue sodavand vil smage. Den dufter af sådan noget vindrue jelly. Den starter bare med at smage sådan sodavand, sådan faktisk den her med kirsebærsmag, og så kommer der sådan den der sådan vindrue eftersmag. Ikke fordi den smager så super meget vindrue, men den smager ret godt, så den tror jeg får en 7,5-8-agtigt. Sådan en af de to. Så er det den sidste ting, jeg har tilbage, og den skulle jeg bare smage. Det lød så lækkert. Jeg har ikke sådan rigtig set Milka i Danmark før. Det kan godt bare være, det er mig, der ikke har set de rigtige steder og været i de rigtige butikker, men jeg fandt den her Milka med Oreo. Den skulle jeg bare have. Så altså det ser jo ikke helt dårligt ud. Der. Men jeg har ikke smagt Milka før. Den føles meget blød indeni lige nu. Ej, jeg kan synes ikke åbne den. Det var da besværligt. Okay, jeg får den lige åbnet. Okay, så jeg har lige fået den åbnet sådan lidt her bagpå. Okay, den har været smeltet lidt, kan jeg se. Den har ikke haft det så godt. Der er svamp dernede, men altså. Den ser sådan her ud om bagpå. Lidt bedre ud heromme. Den ser sådan her ud. Den er meget nem at skille fra hinanden. Der er sådan noget sådan Oreo indeni. Okay, det smager godt. Det smager virkelig godt. Det er så en 10 ud af 10. Så det bedste, jeg har smagt, dem her. Den her huskop ting. Den der dobbeltdækker bar. Og den her. Og så den der Fanta Grape og Coca-Cola Cherry. Det har ikke været en dårlig taste-test, fordi at jeg har kunnet lide det hele sådan nogenlunde. Det jeg mindst så kunne lide, har nok været jellyen. Men det er mest bare fordi den sådan smagen, eftersmagen er sådan lidt mærkelig. Det er sådan meget sjovt at spise. Men jeg vil bare sige tak fordi I så med i den her video. Håber I vil like og subscribe, så I kan se når jeg lægger flere videoer op. Og så håber jeg bare I vil se min næste video.